24 frygtløse skal 8 danskere, 8 svenskere. Er det bare mig, eller Line, det er virkelig politikeren Johanne Schmidt-Nielsen? Det er jo bare sovs. Jeg har sådan en tendens til at give dig ret. Det er sovs simpelthen. Hvad er det, der er så specielt ved sovs? Jamen, altså, kunne du forestille dig at spise en kartoffel uden sovs? Nej, det kan man ikke. Alt bliver bare godt med sovs. Alt bliver glad med sovs. Første forhindring i dag er bloppen. En tønde falder ned og sender hende ud i vandet, og så er det ellers bare afsted. Jamen lad os så se vores toppolitiker, Johanne Schmidt-Nielsen, blive skudt op i luften. Ned i sovsen, hvis du forstår, hvad jeg mener. Altså, der tænker hun, jeg skulle aldrig være meldt mig til det her. Bum. Og her, der har vi så knaldhytten. Her, der skal hun først forbi den roterende mølle, og så er der en vaskebalje, 2 døre og en lille hund, hun skal passe på. Far nummer 1. Gratis. Var der ikke noget af til gengæld? Far nummer 2, døren fik hun lige i hovedet. Helt klassiker, ikke? Og hun smiler allerede ned der. Det var da dejligt at se. Altså, jeg tror faktisk, politikere ville være sjovere, hvis de bare holdt sig til at have så lidt tøj på der. Det kunne næsten få mig til at stemme på Enhedslisten. Men også kun næsten. Også kun næsten. Ja. Så er vi vej op til løbebåndet. Det behøver næsten ikke nogen forklaring, vel? Men det gælder om at få et godt tilløb, så man kan komme langt ud på de røde bolde. Og dem er der 4 af. Og der rører hun så lige på røven. Ja, ligesom hun så tit gør i butik. Nu ligner hun jo bare Johanne. Det er jo ikke hende. Altså hende her, Uffe, hun er jo dyrlig. Nu gælder det så sidste forhindring. De vippende træstammer. Og der skal jo altid lige passeres 2 styks, og så en lille roterende mølle i midten. Og vi skal da lige se, hvordan det går med hendes bagdel. Der er ikke så meget far på lige nu, synes jeg. Og jeg tror, hvis vi skal have den røv videre, så skal hun lidt op i tempo. Det er jo kun de 4 bedste fra hvert land, der går videre til andet heat. Altså, hun ligner jo ikke en, der spiser sindssygt meget sovs, så jeg tænker ikke lige banæs, når jeg sætter den lille på der. Umiddelbart tror jeg ikke, at hun tænker på mad lige nu. Jeg tror mere, hun tænker på ikke at blive fanget i den der musefælde. Jamen altså, hun kejler rundt. Ej, og så rører hun i. Det er frækt, det der. Jeg synes, det er frækt. Der er ikke noget bedre at tage en dame, der læser til dyrlæge, ligge i en bikini, og så give en ordentlig rystetur der, du. Men nu kan hun svømme i mål. Ja, det kan hun nemlig. Ja. Det går ikke så hurtigt nu. Til gengæld så kommer hun ind i en tid, der er 3 minutter og 28 sekunder. Og vi får lige lov til at se numsen en sidste gang. Hej, Cecilie. Jo, tak. Jeg skal så meget have sovs i aftenen. Altså, Stina, hun kommer ikke alene. Hvor har du dem derfra? Det er mine tvillinger, som jeg hentede dem i Thailand tilbage i 2009. De er tvillinger simpelthen? Ja, det skulle de meget gerne være. Jeg håber, at de ligner hinanden sådan nogenlunde. Enægget tvillinger måske. Ja. Hvad skal de så, når de bliver store? Jamen, så skal de da vises frem. Jeg er stolt af dem, så det er dejligt. Ja, det er jo svært at klage, når det er perfekt, ikke? Hold da ferie, mand. Tak skal du have, du. Det der, det er altså næsten rekord, er det ikke det? Jeg skyder på under mellem 150 og 160 meter op der. Ja, måske og højere. Lige på ryggen. Og så bliver hun wipet op der. Wey! Sådan der. Godt med pige. Og nu skal du lige gøre opmærksom på, at der er faktisk en dør, der kan åbne også. Så pas på tvillingerne. Ja, det er lige præcis det. Hold godt fast i de tvillinger der. Og så passer vi på hunden, og så kommer døren også. Og så tilbage til hunden. Og så kører det en hund, og så er det en dør, og så er det en hund igen. Så vil du lære det, ikke? Yes. Det er godt set, Anne. Ja, der er kommet lidt noget hvidt noget i øjnene, kan man se. Det sker. 2 bolde mod 4 bolde. Og det er Stina mod Linse Kessler. Ej, hvor er det ærgerligt. Ja, der var lidt pingpong der mellem de 2 bolde. Kommer ikke rigtig langt nok. Linse har da ikke 4 bryster. Nej, men det er den størrelse. Det er selvfølgelig ikke nok. Og så er det op til sidste forhindring, træstammerne. Ja, det må man sige. Og det tror jeg ikke. Jeg tror ikke, hun er blevet glad for de billeder, der kommer af hendes mås nu. Det er også lidt ærgerligt, at vi ikke kan filme ind på tvillingerne, ikke? Ej, allerede derfor hun hun er helt ud af vippebrættet. Hvad sker der så? Skal man så op på musefælden? Ja, så skal du ud og svømme nu. Og der make-up'en løber lidt, men det går da, du kommer i mål. Og sådan der, min pige. 4 minutter og 30 sekunder. Hej, Stina. Var det hårdt ved dig? Jeg tror, jeg tisser. Hvad med Ja, men det er mere min baller, tror jeg faktisk, der lige fik et slag. Og jeg røg ned med hovedet sådan her. Men tøserne har det godt? Ja, mine tvillinger har det fint. Det var bedre. Now we talking. Og så er Uffe Martin glad. Det er et dejligt job, vi har. Og man får næsten lyst til at danse lidt. Det gør jeg overhovedet ikke. Nej, det er mere sådan i overført betydning. Jamen, det er da mærkeligt. Ej, du har en flot numse. Jeg tager lige en vans. Ja, nej, jeg tager lige en vens. Ja, det er fint med dig, du. Ja, det er en rigtig glad kameramand, det der.
Hvad sker der der, Det mand? der, mand. Så knækker Hvad, jeg vil filmen gerne have igen. taget til Ja, væk. det lignede en drage, det der. Pas på, baby her. Jeg giver den gas, and I'm gonna kick your ass. Og så er vi klar i blokken. Og der, hold da ferie, mand. Lad os lige prøve at tælle dem. 1, 2 og en halv. 2,5. Ja, Det er flot. Og så er der altså gang på Babe her. Det skal jeg lige så sige. Babe har, og det er til gengæld rigtig godt, det der. Det er smart set. Ja. Til gengæld så er der kommet gang på Babe igen, og der bliver rettet på trussen. Ja, lad os komme op til nogle boller her. Og så er der pause. På løbebånd. 1. Og det er jo... Nej, det er ikke... Det er altså sløjt. Det er sløjt, det må man sige. Og det må være noget Timing med, er ikke Bikini Babe, se. Det er ikke... præstationsangst, når de ser så store kasser. Ja, hun bliver helt glad. Bolde, ikke? Ja. Så kører vi lidt appelsinhoved her, op ad trappen. Det hedder jo cellulitis. Præcis. Ikke? Og så kører vi igen i noget stedet for helt tale. Ja, vi er glade, vi er glade. Tak. Tak, min pige. Kan du lide det? Ja, Sådan der. over på musfælden. Yes. Og det er jo helt håbløst, hvor meget den driller. Hvorfor holder du fast? skal give Du slip kom på den videre, der, mand. Ja, men sådan er det, når de skal arbejde lidt for det. Hvis du gerne vil være kendt, så kan du ikke bare sidde i et luksussommerhus og drikke vodka og vise dine bryster. Det går Du lige meget skal godt. op og blive en H-kendt. Ja. Så må du altså ud på wipeout-banen. Og det kommer du i 3 minutter og 4 sekunder. Tillykke med pige. Woo! Hej, Wipeout Benny! Jeg er faktisk ret bange for dig. Det skal du overhovedet ikke være. Altså, det starter med, at du bliver lige så stille vippet af bloppen. Så kommer du hen til knaldhytten. Der skal du bare lige så stille lunde forbi. Det er bare lige en lille dør, og så en roterende start. Men hun smiler, men hun har også bare fået videns agent. Smil! Smil og vær glad. Efter knaldhytten, så skal du op til de røde bolde, ligesom hoppebolde. Og efter hoppeboldene, der er der bare lige et par træstammer. Flot! Ja, det er godt set. Og... Der er jo ikke noget at være bange for. Nej. Hvad siger tiden, Uffe? Vi får en op på en tid, der hedder 3 minutter og 39 sekunder. Det er godt, min pige. Så Gang! Woo! Er du en vinder? Altså, jeg går helt sikkert efter sejren. Og hvordan vil du gøre det? Jeg tror, det handler mere om held end forstand. Så taktikken er held. Nej, jeg er ikke bare heldig. Altså, jeg er jo super stærk, og jeg er super hurtig, så jeg går helt sikkert efter sejren. Du er veltrænet? Det er jeg. Jeg går helt sikkert efter sejren. sådan der, gong. Ja, der er dømt flikflak, kan man sige. Det skal jeg lige love for. Nå, gong, pas nu på, for ellers så siger det altså gong, gong. Oj, og Gong får lige taget en bid af badbroen der. Altså hurtigt hende der. Det er jo en lille asiat, akrobat, vi har gang i her. Lad os se, hvor mange bolde Gong kommer ud på. 1, 2, 2 and a half. Kan du gætte, hvad Gong hun vil bruge de 50.000 kroner til, hvis hun vinder? Nye kasser. Det er nemlig rigtigt. Surprise! Men vi har fået Gong op igen, op ad stien, Ja. og videre hen til træstammerne. Og det ser godt ud. Oj, og der kommer Gong rundt om Der er ikke nogen, der har problemer med at komme over den første. Der bliver man hjulpet meget godt afsted. Men jeg synes, det bliver ligesom skudt tilbage igen hver gang. Er det ikke rigtigt? Jeg kan simpelthen ikke forstå, hvordan de kan få så meget fart på. Klar lige møllen der, det er godt. Og så bliver der klamret så fast til musefælden. Hold fast i den lille musefælde, Gong. Og det er fint. Nu skal du bare komme videre, i stedet for at og Gong skøjter helt igen musefælden. Det er det, man Det har vi kalder aldrig. under den hvide bro. Der er en gong med to. Og der ryger noget savanne. Sådan der. Og lyder lige de sidste billeder af en lidt forvirret Gong. Som kravler op i vandet her. Og så lyder Gong, og hvad siger tiden? Det kan godt fortælle, at den siger lige nøjagtigt 3 minutter og 5 sekunder. Det er okay. Gong er færdig. Nu kommer booty-shakeren, så bare Skal man være bygget på en eller anden speciel måde for at kunne det der sådan booty shake? Altså, jeg ser mig selv lidt som en hvid kvinde med en sort kvindes bagdel. Wow. Og så har vi altså fået hende på ploppen, og der ryger hun afsted. Yes. Der bliver hun også rystet godt igennem, ikke? Ja, det må man sige. Rystet røv som om vi... Hvordan er det ikke det, de siger? Er I på ferie? Jeg ved det ikke. Jeg er 35 år.
Det er den gale pose, mand. Hun holder sig for næsen hele vejen der, og så lad os bare lige se, hvad der sker her. Hun har et godt lavpunkt. Ja, hun løber lidt som en dværg. Hun burde faktisk stå rigtig godt fast, men det gør hun så ikke, kan vi se her. Har vi ikke en dværg-special bikini edition? Jeg tror ikke, man må sige det ord, du siger der. Men det er rigtigt, det er meget, meget lang overkrop, meget, meget kort ben. Hun kører 50-50. Pas nu på, lille skat. Altså, hun skal jo ikke have lavet mit ben. Altså også, det er ærgerligt for Og der får vi hende igen. stilkarakteren, at hun ikke har klippet sine vaskeinstruktioner af. Altså, fordi helhedsindtrykket er så perfekt, ikke? Byg med det. Lad os se, hvordan det kommer til. Ryste. Kom så. Som knækker efter, kan du se det? Ja, det er utroligt, de ikke får fingre op, hver gang de skal holde sig for næsen der. Nu bliver der nemlig rystet lidt på bagdelen her. Her er der en god ghetto-røv. Ja, jeg vil ikke gentage det. Det går ikke drømme om. Nej, det er alt for fejl. Du snakker utrolig grimt. Nej, men den må du lige stramme op på. Det er trods alt Vejbauten her. Ja, lad os lige se, hvad det er. Jeg er helt vildt bange, Robert. Der står der 60 eller 40 grader i de trusser, tror du? Jeg tror, der står, H&M. H&M, ja. Ui, og så klapper fælden. Og så skal der rystes. Og det bliver der også gjort. Lad os se, hvad tiden bliver her. Og trusserne kommer med op med vaskeanvisning. 3 minutter og 36 sekunder, og hun er træt. Hej Natasja, hvordan gik det? Ret hurtigt, altså. Så skal vi se, om Natasja hun går videre. De får så meget jul alle sammen. Hvad skal der på? Der skal nør på. Og der får vi skudt Michelle afsted. Ja, en har hun lidt vand i ørerne, eller hvad? En Randers tøs der med masser af gang i. Bum, så, Nej, den er også der skal du hoppe lidt længere, min pige, ikke? Ja, lige hen på midten. Det kan lade sig gøre, faktisk. Jeg kan faktisk meget godt lide det der ferskenfarvede outfit der. Jeg er helt pjattet med det. Det var sjovt, du lige siger det. Og det er så ikke... Ja, hun gør det faktisk helt rigtigt der, ikke? Hun tager et langt skridt ud, men hun er jo ikke langt nok. Nej, det er hun altså ikke. Nej. Det kan ikke, så er hun ikke lave nok til at komme under døren, kan du se her. Nej, og der koordinerer hun altså lidt forkert. Altså, det er smart tænkt, at hun vil under døren, men så... Den bedste fælding, vi har set af Fido. Ja, det er... Nogensinde, det er Fido Greatest, vi ser her. Ja. Er der gal en fløjning? Ja, for kraftigt. Ja, hun er for kraftig, og det vil sige. Ja. Det tror jeg. Jamen, det Selvindkendelse er fantastisk. Det kan godt gå ind og blive godt. Lad os så se. Hvis hun hopper langt nok, ja, så klarer hun alle 4. Lad os prøve en gang. Det er præcis. Det er klart nok, vel? Den er lige lidt højere. Det er tung i ikke? Ja, den er også lidt højere. Det ligner en lille panda, der hun ligesom flyver. Ja, nej, det er ikke panda. Panda, ja. Flot dyr, ikke? Det er lige Ensen, der skal med, ikke? Jeg har engang haft en panda. Nå, det går ikke så godt for vores dampbarn her. Man kan også se på hendes tatoveringer, hun er svært ved at stille. Er der bing? Ja, det ser fint ud. Men det er ikke det, det skal handle om nu. Det skal handle om, at... Det har vi faktisk aldrig set før, det der. Nej. Altså, at man glider hele vejen ud i et stykke. Det har vi nu. Det har vi så nu. Men det er måske meget godt, fordi så er der ikke tid til at ligge og slappe af. Og det er med røvgevir, det hele kan jeg se. Jeg tror, det bliver en god tid. 3 minutter og 38 sekunder til Michelle. Tillykke med det. Sådan der. Sådan gør man det. Helt sikkert. Hvad er det, du siger, der skal på? Nar? Der skal en nap. Og det er ligesom bare fart på, fuld ild. Giv den hele armene. Var det det, den fik derude? Jeg prøvede i hvert fald. Det er jo ligesom at se mig danse det der. Og det er en smuk dans. Men prøver jo for danser du sådan? Ja, hun står i hvert fald klar. Nana, hun er jo et musiker, og så bliver hun kaldt muletklatten. Hvad sker her? God fart på. Hvad gør man her? Nej. Det er også lige før, at det er unfair. Hun det er så rigtig sødt ud, at hun giver den der et stort kram, ikke? Og vi klipper direkte til knaldhytten. Det gør vi nemlig. Og der bliver... Ej. Og lige en enkelt dør der. Der er meget godt fart i der, var. Ja. Og der er masser af hvidt på min skærm nu. Det er der i hvert fald, og der er også en lille g-streng på. Og så er der og så bliver Fido lige aggressiv. Igen. Så bliver du nakket. Så har du lært det, du. Læg dig. Det er til Fido. Nå. Op på løbebåndet, hvor mange bolde? 1, 2. Plask, siger det. Hurtigt videre til træstammerne. Hun er kommet op nu her, og... det er blevet min yndlings, det der. Den er fantastisk. Og der bliver råbt af. Det kan være, at... Kom nu bare, kast dig afsted, min pige. Man har ramt lige på halebenet. Kan du huske det, den gang man stod på skateboard der? Det gjorde så fik man lige smagen af B i hele målet. Det kan jeg så ikke huske. Nej. Så har du ikke faldet hårdt nok.
Lad os så se en gang, om vi kan komme Og hele vejen over. Det er lidt farligt, fordi sådan der. Fantastisk. Og det betyder, at det er en god tid, mine damer og herrer. 3 minutter og 21 sekunder. Sådan der, og det er vi mange, der har gjort til julefrokost og kigget på Anna Kajsa og sagt, hotellet er åben. Men nu skal det handle om bikerfarmor. Og hun tager et styrt allerede Yes. her. Er hun okay? Ja, lad os lige tjekke tænderne på bikerfarmor. Det er gebis, det sker ikke noget der. Nå, så kommer vi ind til knaldhytten. Pas nu på. Og ja, der bliver serveret en stor fadøl der. jeg synes, at Sidney lige havde den råd af. Ja. Det kan ikke så er Fido tændt. Og så bliver der lige... Og så kommer han der. Ja, det er Billy Numsen der. Det er super. Men man kan jo se på bikerfarmor, at hun er ude at cruise her flere gange nu. Ja, det er hun altså. Får det vind i håret. Der er virkelig fart på enden. Hun kan jo renovere en Honda på et kvarter. Tror du det? Ja, nej. Men hun skal jo hedde et eller andet. Nu ser det træt ud. En anelse. Lad os få bikerfarmor ud på kuglerne. Og lad os se, hvordan bikerfarmor hun ser ud lige nu. Hun er ikke helt tilfreds. Det er bikerfarmor. Har været gift 5 gange. 5 gange, siger du? Det er jo lige sådan, at Lisbeth Dahl sidder og ryster på hovedet. Men nu synes jeg, at vi skal se at komme afsted. Sådan der. Ja, hvor sindssygt det tager tid, det her. Det tager lang tid, ja. Men vi får det i hvert fald i mål. Og jeg vil lige sige, at det ikke er asfaltsyn, der er noget i vejen med derhjemme. Det er bare for at spille lidt frem, for det ikke tager alt for lang tid for farmor her. Det er lang tid siden, hun har fået sådan en god rystetur der, tror jeg. Det er også en sjov Hun nærmest barstol, flyder ikke? hen mod trappen her og maver sig op. Og hvad siger tiden til bikerfarmor? 7 minutter og 5 sekunder. Ida! Sådan der. Så har vi Zulu-krigeren afsted her med en lille klovnederdel. Og der falder hun, men hænger godt der i træet. Ja. En god lille farvet nederdel, vi har på her over Zulu-kriger. Det er faktisk meget godt, det der. Hun rammer midten rimelig hurtigt, og så er det så bare videre i mål. Og den står stille, det er godt luret. Ja, den vælter nemlig sådan der. Det er ikke så dumt, det her. Nej, så går vejen til knaldhytten. Der skal du passe på med en pige. Kig til venstre, der er en flaskebalje. Kig til højre, der er en dørstopper. Det er vel ligesom at indtage et cowboy fort. Hun ser sød ud. Hun smiler, når hun løber. Det er dejligt. Ja, det er rart at se noget glæde her hos deltagerne. Kan ikke se det? Øjnene, de stråler. Hun er så glad. Og hun holder næsten fast med rønnet. Det lignede lige, hun var ved at tage en bold på sig der. Hafsen! Jeg slipper det aldrig. Nej, aldrig nogensinde. Man glider desværre ned. Den er også lige det højere. Da. Fald i vandet. Ja, lad os få Ida op på den lille scene. Da. Tiden går hen og bliver 3 minutter og 18 sekunder. Tillykke, min pige. Ja, så er det godt. Hold da op! Hvor var det hurtigt, det der? Ja, jeg synes selv det gik meget godt. Det er Zulu-generne, der førte mig videre. Sådan der, så er vi i gang, og så har vi en pige, der elsker at sluge på vej ned af en rutsjebane. Første forhindring for Cecilia, det er drivtømmeret. Der skal først balanceres på en træstamme, og så skal vi over et lille bjerg, og så skal vi forbi endnu lidt tømmer. Hun vælger så at gå oven på dem, og det går rigtig godt. Det må man sige, det er super duper. Ned ad rutsjebanen, så er der lige en stang. Det er, må jeg sige, indtil videre et rigtig flot gennem. Det er færdigt. Nu gælder det knaldhytten. Her skal hun først forbi den roterende mølle. Så er der lige en vaskebalje, 2 døre og en lille hund. Pas nu på, lille skat. Der kommer træstammer ud af vinduerne her, du. Direkte ned i isvandet. Yes. Pas på, at du ikke sluger det hele. Så er det altså en hund og en dør. Men det ligner jo, altså... det ligner jo en, der var hjemme på gymnasiefester og drukket for meget Mikado, ikke? Altså, det siger jeg. Kravler rundt og går ind i døre og... Prøv at se der. Yes, til højre. Nå, nej, jeg skal til venstre, mand. Meget forvirret. Så gælder det først løbebåndet, og så ud på de store røde bolde. Der er i alt 4 stykker. Er du mand eller mus? Eller er du bare en tosse, en cool heldragt? Nej! Margrethe-skålen. Og det er som om, at lovbasserne kollapser der på den første bold. Der er heldigvis kun én forændring tilbage, og det er træstammerne, og der er 2 af dem, og de vipper, og så er der også din roterende mølle, så der skal man altså være op på en stor klinge. Yes! Som altid er programmeret til jer, allerede her lidt hissig. Hun er træt. Du skal op på alt, og nu får du turen. Sådan. Hun når ikke at få en rigtig tur op på kanten. Til gengæld så når hun heller ikke ind på den næste. Og der er langt over. Og der bliver holdt sig her for næsen lige til sidst. Prøv at ligge her, hvor smukt det er. Til gengæld så kommer hun ind på en rigtig fin tid. Den hedder
3 minutter og 20 sekunder. Tillykke til Cecilia. Har du lyst til at gøre det igen? Absolut. Lige nu? Ja. Så er der Zumba. Ja, men det er da også en super idé at bruge alle sine kræfter, lige man skal løbe. Hold da kæft. Hvad skete der der? Ej. Kan vi lige se det igen? God krop, du. Nå, vi er videre. Og det er så Sif, vi får afsted der i fin camouflage-tøj. Ja. For kvinder, der går i camouflage-tøj til daglig, behøver ikke camouflere sig. Ingen gider røre ved dem alligevel. Hør efter, Linda P. Det var meget tæt på. Og det dobbelte drivtømmer her, hvor man skal skifte bane. Ja, det går ikke så godt. Det gør det altså ikke. Hen til knaldhytten. Igen. Au. Den kunne du ikke camouflere sig for, du. Nej, desværre. Og så er vi i gang i camouflagebukserne igen. Pas nu på den lille hund. Altså, man kan sige meget camouflagebukser, men det er ikke... Det var god, den der. Ikke topsexet. Nå, lige snit ind med døren. Så lærer det. Sif, hun er jo uddannet dyrepasser med speciale i krybdyr. Ja, det er da helt oplagt at fortælle, hvad hun laver lige der. 1, 2, lige før den bliver farlig her. Jeg fornemmer lidt, at folk tænker, ja, det er meget fint, men hvad sysler hun med til daglig? Jeg tror mere, at folk tænker, hvorfor bruger Martin Vels ord sysler? Er han 200 år, eller hvad sker der? Det er så se en gang, hvordan hun klarer det. Det er ikke verdens dårligste tid. Og så bliver det farligt. Det er ikke verdens bedste. Det er rigtig farligt at sidde deroppe. Men nu skal det altså gå hurtigt, Sif. Sådan der. Kom nu. Ikke miste mod. Der er ikke nogen grund til at gå i stå midt i det hele. Kom nu, vi skal slå de nordmænd og de danskere. Hun er dejligt lang. Hun er dejligt lang. Det betyder, når hun kaster sig. Sådan der. 3 minutter og 40 sekunder. Så har vi Camilla i gang her. Godt ned på rumpetten. Og afsted. Og så gælder det bare om at komme op og komme derud af min pige. Ja, hun har en masse sne lige i skærmen, kan man se. Ja, det har hun. Så er der sikkert glat på den første stamme. Det er nemlig stamme. koldt, så lad være med at falde i vandet igen. Iskoldt vand. Det er jo ikke efter overhovedet. Nej, det gør der er blevet helt lidt op i de røde shorts der på vej mod knaldhytten. Ja. Og der er 4 forhindringer. Ja, der er en træstamme ud af vinduet. Den kommer der. Bum. Pas på den lille vose. Der bliver nemlig brugt lyd. Og det er dejligt. Sådan der. Nå, Camilla. Ride ranke. Der bliver hun kørt helt rundt der med noget breakdance. Det er fantastisk lyd, dem der. Ja, det lyder lidt som til jer alle sammen hjemme i stuen. Prøv lige at lukke øjnene og tænke på noget rart. Der ser jeg en tenniskamp foran mig med Maria Sharapova og Caroline Wozniacki. Ja. Jamen lad os se, hvordan det går her. Vi skal bare lige over på kanten. Hun har ikke tænkt så godt over hendes tøj. Nej. Så skal du bare høre op, en pige. Ja, det er dyrebare sekunder. Du har ikke verdens bedste tid indtil videre. Og hun laver zoomallen. Ja, farvel. Kom så, giv op, min pige. Kostbar tid for så ud af stopuret. Giv slip, zoomallen. Og det kan man godt se, fordi tiden den hedder 6 minutter og sådan. Au. Det er Denise. Amazon Woman. Det er jo et ordentligt garn, hun render rundt med, må man sige. Med gode sting. Charlotte her, klar til at give den gas. Og der er altså en lille tigermis. Ja, jeg kan allerede mærke nu, at det kunne godt lande på din favoritliste, det der. Ja, det synes jeg da. Det er da helt klart den bedste pige, vi har haft igennem. Balancen er ikke så god, men god stinger, ikke? Og dejlig solbrun, dejlig lige til. Jeg vil godt lige vente og se, hvordan hun klarer det hen på bolden. Ja, det er selvfølgelig rigtigt nok. Jeg vil også gerne lige se, hvordan hun klarer knaldhytten her. Ja. Fordi hun er jo thai-bokser, så hun er vant til at få et bare på skatten. Ja, hun klarer det meget godt. Ja, hun løber med paraderne også. Hun skriger lidt. Ja. Men det har du det da okay med, ikke? Det er smukt, det. Ja. Hun råber, hvad sker der? Det er sådan lige meget. Bare der kommer en hund i og en dør. Yes! Ej. Se, jamen, det er også dårlig timing, det der. At gøre sit syn endnu mere sløret, og så få en dør i hovedet. Er hun stadig på din favoritliste? Lige nu er hun. Ja. I den vinkel der. Jamen lad os se, hvordan det går på bolden. Så kan det være, hun ender på min favoritliste. Ja. Det gik lige så dårligt, som det gjorde for alle de andre danskere. Altså... Det slår altså ikke John Dunker, det der. Nej, ikke i dog. Nej, det får... Nej. Lad os se, hvad der sker. Man kan virkelig godt fornemme, at kameramanden, han er langt væk fra sin kone lige nu. Der bliver i hvert fald zoomet de rigtige steder, lad mig sige det sådan. Og så vil jeg altså i gang med træstammerne. Mine yndlingsting der. Man får altid gode billeder af piger, der er med. Ja. Og plus, at de står sig. Og det ser dumt ud. Ja, det gør det. Det er jo altså en kombi, vi let godt kan lide. Det gengæld. Nej, så ryger der altså en tur i baljen der, du.
Jeg tror desværre ikke, vi skal se mere til Charlotte. Ej, desværre. Hendes tid bliver ikke god nok. 3 minutter og 44 sekunder. Det var desværre ikke nok. Så er der nede på Nummi og trækker et godt spor i sneen der. Ja, første forhindring i dag er drivtømmeret. Der skal først balanceres på en træstamme, så over et lille bjerg, og så forbi endnu lidt drivtømmer. Der er god balance, sådan er det, når man er vant til at servere på en færge. Tror du ikke, det er det, hun laver? Og jeg tror faktisk, at hendes indre gyrometer, det står ret skarpt. Hvad tror du, hun laver på den færge der? Jeg tror, hun laver noget servering. Ja, det tror jeg også. Og ned på Nummi igen. Så hænger der lige 2 cigarer i vandskorben der. Ja, og der kan jeg godt se, at hun bliver lidt forvirret. Hvad skal jeg gøre med dem? Så er vi kommet til knaldhytten, og her skal Lykke først forbi den roterende mølle, vaskebaljen, 2 døre og en lille woofer. Pas på døren, lille skat. Godmorgen. Hun vælger simpelthen at springe i på en meget, meget yndig måde. Ja, det er faktisk godt set af alle, det der. Det er super elegant. Jeg tror, hendes uniform er krympet lidt i vask. Pas på døren. Hvad var det nu? Ej, åbner den igen. Sikke en skør dør, mig. Crazy, den der. Her på løbebåndet, der gælder det om at få godt med fart på, så man kan hoppe langt ud på de 4 røde bolde. Så er vi på landgangsbroen, og så hopper vi ind, og så er det igen. Ja, det er som regel kaptajnen, der forlader skibet sidst. Sidste forhindring inden mål, og det er træstammerne. 2 stykker roterende stammer og en lille mølle i midten. Kom så, min pige. Jamen, jeg kan godt lide det der. Så kan du komme over her. Og så, ja. Jeg synes, at sømandshatten er røget på noget tidspunkt. Til jeg sidder også og tænker, har vi fået en ny deltager, eller hvad sker der? Det er fuldstændig ligesom på DFDS-færgen, det der. Jeg har prøvet det. Det er fantastisk spillet, det der. Den søde Anne Kejser der i forrund, og så Lykke. Men ikke så meget om Lykke, men når hun falder, så falder hun tungt. Ah, hvor sindssygt, mand. Ja. Der bliver kastet anker. Sådan så er der bare 4 trin tilbage, og så er der altså ned på den runde pude, og så er du mål, min pige. Så er der ellers røvtur på. Ja, det er derfor voksne, de skal holde. Jeg er model, kan jeg godt sparke røv! Så er der dejlige kællinger på Viber-banen. Så er chanten blevet glad igen. Men hov, det er 20-start. Nej, var det for tidligt? Vi prøver igen. Sådan der. Så er der ned på numsen igen. Kører stille og roligt mod første forhindring. Prøv at se der, du lille bandit. Ja, nå. Lad os lige koncentrere os. Godt med en god balance på catwalk. Ja, det går ikke nemlig hurtigt, rigtigt, men det ser godt ud. Sådan et par gode ben, ikke? Jo, god balance. Kom bare at sige tatoveringer i stedet for Meget tatoveringer. tålmodig. Og de kravler lidt op der allerede. Det går hurtigt. Yes, bare ned på numsen. Bum, ja. Og der er en kameramand, der virkelig kender sin besøgstid. Det er en pige, der har været med der, når hun begynder at rette shortsene både foran og bagved. Sådan, det skal se godt ud, det skal se godt ud. Hvad er det her for noget? Hvad er det her for noget? Ja. Så nej, tag på her på næsen. For den lille model. Det er meget shorts, det skulle så godt lige sige. Du lærer det. Cykelshorts, dejligt stykke stof, ikke? Dejligt beklædningsstand. I love it. Der er meget lyd på hende, synes jeg. Ja, men det kan jeg love dig for. Det er godt bemærket, Anne. Hvad sker der? Oh my god, ja. Hvad sker der nu? Nej. Simpelthen for farligt at gå forbi den. Det er dumt. Til gengæld så kommer vi til de store røde bolde nu, og der kan alt gå galt. Nu skal vi Kawasaki-sko. Yes. Sådan der. Ja, tror du på det? Nej. Meget, meget tæt på at være elegant, det der. Ja, lige ved næsten, ikke? Slår en lille kommende model af hesten. Det er godt lavet, det der Uffe. Jeg har lige mærke til, hvor dårligt rim jeg lavede der. Og nogle dejlige små jeg synes, jeg er lidt sur over det med den redningsvest der, men så er der så meget andet, man kan kigge på. Ja. Og hun er en tur på vipbrættet. Bare hør. Ja, vi lige sige lige stille, og så hører vi lige de her lyde. Ja. Tak skal du have, mand. Vi tager stille. Ja. Ja, men det er perfekt. Det er simpelthen så fantastisk. Det er bedre end kvindetennis. det er sharp hope at go home. Til gengæld så vil jeg håbe, at det er en fin tid at komme ind i, så vi kan få set lidt mere til. Der er røget en negl på modellen. 4:35. Ja, det er godt, min pige. Hej, Smina. Det er jo så kvalifikationsbanen. Hvad skal du så nu? I bad. Du har da lige været i bad.
Sverige? Ja, det må man sige. Eller, Ja, det kan du. Jeg ved ikke, om det er buksen, der gør det. det tror jeg, det er. Men til gengæld så er vi Sofie i gang her på The Wipeout-banen. Hvor er det skønt. Det er så dejligt, og Der kan du se, der kommer Zumbaen altså ind til gode. du har gået til Zumba selv, ved jeg jo. Jeg har jo købt et Zumba-hold ude i Ballerup. Ja. For søren, tak skal du have, du. Den Jeg har har jeg købt virkelig det ikke hele. set på. Jeg har også købt en masse gamle modder, sådan noget, så jeg har nærmest et helt fitnesscenter. Til gengæld så er Zumba-kvinden kommet rigtig hurtigt frem til de blå bolde, som ikke er blå med røde. Undskyld. Første gang jeg ser dem, mine damer og herrer. Til gengæld så lad os se, hvad Zumba Sofie hun kan på... Skærebrættet med de 2 røde forhindringer. Og der må man sige, at der sidder hun som en lille lus mellem 2 negle. Ja. Du forstår den lille fede hentydning der. Og der sidder hun altså lidt fast, den Ja, lille det må man Zumba-trold. sige, ikke? Det er svært at få nummer med sig, ikke? Pas på møllen, lille skat. Okay. Lad være med at koncentrere dig om møllen, bare prøv at lande på noget. Super dårlige bolde også. Til gengæld så får vi Sofie ind til det her træ. Det eneste, de andre kommer til at se, når de er ude på banen, det er den her. Det kan være, jeg kan stå og patter, men jeg scorer dem, så er det batter, yeah! Det er perfekt, det der. Det er lige så, mig. jamen, det er så fedt. Og så er stedet med stripperpigen. Hold da ferie. Lige ned God på balance, mand. Men den røv der får man jo helt lyst til at gå ned og købe sådan en ABU-fiskestang nede i Sportsmaster. Og der har vi fået gang i, og der skal du lige passe på. Nu er der altså både træstammer og vorhund og helt ballade. Og så er det blevet til Rigtig gode billeder, der kommer Nu er det der. blevet til Er der G-streg. lidt meget numse lige der? Pas dig på. Der er nogle fisk dernede. Hop, pige. Ja. Ui! Det kan godt gå ind og blive rigtig godt, for nu har hun fået roen på det. Ja. Næste. Det sagde jeg for tidligt. Ui, det er godt noget. Kan man det der? Balancen for striberstangen. Kom afsted. Ja. Det er så, Godt man set. får en god tid. Ikke tænke sig for... Det er perfekt, jeg holder kæft. Sådan, så kan jeg snakke igen. Ja. Der er vi inde på træstammerne. Og der kan man også få nogle gode billeder. Er du sindssygt, mand. Det er jo det er jo lidt, det Gengæld er det meget. Ja, der bliver ikke sagt så meget heroppe på boksen af. Der gengæld så vil jeg sige, det er måden, man får en god tid på. Det er altså ved at komme afsted og ryge vandet hurtigt, og så svømme i mål. 2 minutter og 32 sekunder. Det er en fantomtid. Var der overhovedet nogle billeder af hendes ansigt? Altså, Tomb Raider er ikke skide sexet på norsk. Så fik vi sendt Camilla afsted, og første vending af sneboldene, det gælder om at undgå at blive ramt af dem. Og der skal man lige... Hold kæft, Bag. Det er dumt, mand. Nej, hvad sker der? Hvor er det dumt, det der, mand. Apropos 8210, så er det knaldhytten. Der har hun sikkert været et par gange før. Og her skal hun undgå at blive væltet i vandet af de mange forhindringer. Pas på, at du ikke bliver overfaldet af LOC. Der kommer han. der. Nå. Ja, så ved vi, at lige rundt om hjørnet, der ligger Nian og lurer. Ja. Inde i det lille... Han er fra Aalborg, jo. Jamen, han er på besøg. Pas på kamphunden. Det er super, det her. Det er totalt ghetto, det der. Det er 82-10. 82-10, det bliver ens tid. Nede for enden af løbebåndet, der skal hun så på de 4 røde bolde og helst undgå at falde i vandet. Jeg tror, hun når 2. Se, Johnson. Hov, Og hvem hopper hun så over på her? Over på Uso. Det der, det er fantastisk. Men det er jo fordi, hun vejer jo ikke noget. Hun vejer jo ikke noget, det er jo det. Det er Er du klar genialt, til at det der. klappe? Hey! Nej, hvor er det ærgerligt. Hvem kan, Milla? Så er vi på træstammerne. Men der er den ene træstamme altså udstyret med et lille nåleøje, som de altså skal igennem til sidst. Så er der vindmøllen, og så er der nåleøjet. En ny ting, der er kommet på. Og der får hun en tur på LOC der. Det bliver fuldt smadret, du. Så bliver hun rystet igennem. Ja. Og der hænger hun med Uso. Der kommer Uso. 82-10. Ja, den er svært at komme igennem Usos hul der. Det er faktisk min nye yndlingsting, det der. Den kan jeg godt lide. Det er totalt ghetto, det der. Og så ned. Ja, præcis. Nå. Jamen, ved du hvad? Det er faktisk en god tid. Ja. Jeg klarer det. Hvem kan? Camilla fra 8210. Men så det, jeg klarer den. Du taklede de der røde bolde. Jeg har klaret voldene. Det er så fedt. Det er så vigtigt. Det er så fedt. Det er så vigtigt. Så er der fuld smør, og der er nogle bolde her, og så... Det er ikke regnekrej, vi har gang i Nej, her. det er en virkelig dårlig hovedregning, vi kommer frem Og til der røg her. hatten. Til gengæld så er slipbolden i gang. Jeg skal lige sige, at det er jo ikke, fordi de vejer 50 kilo hver, de der bolde, altså. Ej, hvad vejer det? 48? Ja.
så er vi nået frem til knaldhytten, og lad os se, hvad vores maraton løber. Du bliver faktisk reddet af... Nej. Og så bliver hun fældet. Det er lige ved at være rigtig sejt. Gode billeder her af, hvordan det går helt galt på knaldhyttens vegne. Og hold nu øje med den lille hund i. Yes. Og hvad gør døren her? Ej, det er ikke sjovt. Nej, det er ikke sjovt mere, hva'? Nej. Jeg er jo her, så jeg løber triathlon og maraton og sådan noget, og har 3 børn. Ikke triathlon. Triathlon. Ja. Men hun ser lidt træt ud nu. Trækker vejret igennem munden, kan man se. Whoops. Og der bliver holdt for næsen der. Jeg tror ikke, at det er en kvinde, der kommer til at gå videre. Der er triathlon, der er maraton, og så er der altså også wipeout. Og så er der træstammerne. Det er jo vores yndlingstræstammerne her. Ja, det må man sige. Han minder jo utrolig meget. Og så igennem nuller. Det var flot, det der. Det er rigtig godt. Det må man sige. Det er det, man kalder en helt glidende bevægelse. Nå, det var da okay til 3 minutter og 17 sekunder. Ja. Yes, go. Jamen, du... Det er jo fantastisk stil allerede her. Hun klarer det godt. Altså, det er super overblik. Ja, det må man sige. Hun løber godt. Hun har fokuseret. Hun ved lige præcis. Sådan, det er synd. Det var så tæt på at klare. Før der skulle Iben bare lige varme op. Nu skal I bare se balance. Iben er fuldstændig klar. Det er en kæmpe... Det vil sige, det er faktisk tæt på, at hun ikke bliver ramt der. Det er godt gået med pinde der. Det er funk i nakken, det der. Det ser fint ud. Dejlige billeder. Så, det må man sige. Det er nogle rigtig fine billeder, der er blevet lidt ned i kjolen. Og der er selvfølgelig flere døre, skat. Men det er synd, vil jeg sige det. Det er synd. Det er hårdt. Ja, men du klarer det godt. Jeg synes, det er den bedste deltager, vi har haft indtil videre. Prøv at se en fart, hun skyder allerede her. Vidste du forresten, at hun har over 100 på sko? Ja, men de er jo bare typisk kællinger, det der, altså. Jeg vil sige, det er synd, det der. Det er synd, at hun ikke lige klarer det der. Hurtigere, sneleoparden, hurtigere. Der må man sige, der er hun i sit rette element der. Det er helt perfekt. Kom så, min pige. Det er flot, det der. Over på træstammerne, forbi krydset, ind i hullet. Og igen hullet, min pige. Kom så. Så fast i hullet. Det er lidt snævert, det hul der. Hva? Sneleopard. Så skal du bare lægge helt væk lige. Så kommer du igennem. Sådan der. Ja, godt. Og så pas nu på dig selv, lille Ben. Pas nu på dig selv. Pas nu på. Hov, så skete der noget. Så skete der noget. Ja, stadigvæk ikke, så hopper hun lige. Kører lidt for bred røv der, ikke? Hvad de unge siger i dag? Kunne godt. Prøv at sige det. Er det det, man siger? Ja, kunne godt. Ja, det er det, man siger. Ja. Kunne godt, hvis jeg stod med en pistol. Jamen, det må man sige. Og apropos paphat. Der kører vi. Hvor er det godt. Så vi råbte, de var nogle paphatte, og kunne jeg smække dem ned. Hun er en dejlig dame, der sidder på gode arme på vores Birgitte der. Hun kører en god lille sportsbehov, kan du se der, inde under vesten. Du er altså god til at spotte de der ting igennem vesten. Øj! Den bider fra sig. Ej, hvor er det der. Og der... Apropos paphat, ikke? Nå, så er der knaldhytten. Skal du passe på, fordi der kommer en lille surprise i form af... Så er det ikke der. Lige kører den højre der. De ser jo så vildt ud, det der, altså. En ordentlig skøje, det hun får der. Ja, det er skønt. Op til den lille vagthund. Fokuser. Oj, vi er heldige. Det var flot, min pige. Lige at dukke sig. Og så er det altså rullebåndet, løbbåndet. Timing. Op ad røre nummer 3. Ja. Fint at komme så langt. Og det er jo fantastisk. Nu har vi selv prøvet det der. Man er jo altså... Man flyver bare rundt. Og det er jo fordi, de er så sindssygt hårde, de der bolde. Ej. En dukkert. Siger du dukkert eller dukkert? Jeg siger dukkert. Dukkert. Siger du cykel eller cykel? Jeg siger cykel. Hvem siger dukkert? Er det dem, der siger cykel? Jeg ved det ikke. Til gengæld så siger jeg 2 minutter og 10 sekunder her. Det betyder at lave det om til parkeringspladser. Det siger jeg bare. Første forandring, det er sneboldene. Og her der gælder det ganske enkelt om at løbe forbi, uden at blive væltet i. Men nu videre til knaldhytten, hvor det gælder om at passere uden at blive væltet i vandet af de mange forhindringer. Især døren har det med at være godt gammeldags træls. Det ligner jo Christiania, det der. Jeg ved, når hun stopper op i vinduet og siger, at jeg skal have 2 gram. Der var lige en politimand. Hvor er det skægt.
Sådan, så er vi kommet længere ned ad Pusher Street, og der er vagthunden. Pas nu på. Hvad gør Top og vagthunden her? Hvor tæt på en dobbelt whammy. Se døren åbne Jeg synes, det er fantastisk cast allerede nu. En skurvogn Stiva. På vej op mod et kæmpe stort rullebånd. Det der burde de jo have på Pusher Street, ikke? Ja. Og så kan man bare stå helt stille, og så kan man bare bestille, hvad man skal have. Nej, hun løber væk nu. Hvad laver hun? Hvad sker der? Hun er jo helt væk, mand. Hun er jo skæv. Du skal op på rullebåndet. Er der for meget fart på? Jamen, hun har fået angst. Det er depression. Kom nu, kom så. Og så hopper du. Ud på en kugle. Trip, trap, træsko og afsted. Og hvad sker der her? Så er vi ved at tage os sammen. Motorikken er der helt skæv. Sidste forhandling ind mod det er træstammerne. Der er 2 bibbende stammer, der skal passeres, og så lige en roterende mølle i midten. Det ser sjovt nok ikke ud som om, at Tanja har særligt travlt, til trods for, at der står 50.000 kroner på spil. Det er jo din favorit, den her. Ja, den er jeg utrolig glad for. Den er det derfor. Herovre på det store midterstykke. Flot, min pige. Det går meget godt, det der. Hun har sgu kæmpe godt for det. Desværre så er tiden ikke særlig god. Ja, det er 7 minutter og 2 sekunder. Ja, det er flot. Hvordan synes du, det gik? Ja, måske lige det der kan godt være lidt skræmmende. Ja. Så har vi Diana afsted, og det er egentlig meget godt hop. En snegl på vejen er tegn på, at man falder i vandet i Argentina. Ej, hvor du kan, hva'? Yes. Til gengæld køn pige med overskæg, må man sige, minder lidt om min gamle svigermor. Så tror jeg skal møde din svigermor. Ja, han er også en sød fyr. Ja. Så kører vi her. Balje med sne lige i hovedet. Og så er vi bare videre til knaldhytten. Ja. Det sidder altså godt fast, det skæg der. Men humøret er i top, og det er det vigtigste, i stedet man er på vej mod de 4 røde kugler. Og vælger at vinde i den allerførste. Meget modigt. Er det mig, eller er der sådan lidt... Hun får et par knæ lige i brystkassen. Den er ikke på, du. Når man tænker på, at hun ikke tør, så klarer det faktisk meget godt. Og hvad kommer her? Whoopity! Ej, er du galt, hun er smidig. Er du sindssygt, hun er smidig. Tillykke, min pige. 4 minutter op. Sindssygt direkte ned og få en rød stang i hovedet. Hun har slået sig, du. Hvad så, springrytter, mand? Vil jeg kravle under døren? Smart trick. Over hundehuset. Og hvad så der? Nej. Ja, det er perfekt. Det er perfekt, det der. Se, du lærer det. Yep, og så må du dø. Og 2 og færdig. Ned i vandet. Værsgo og svøm. Hun er kommet en tur ind på træstammen, og der får en ordentlig ridetur. Ja. Kan du lide det? Pas nu på. Nej. Det er en træt pige, det der. Ja. Til gengæld, så tror jeg faktisk, at tiden ikke er helt skæv. Lad os kigge på den en gang. Ja, lad os lige se, hvordan det ser ud. Det bliver 3 minutter og 9 sekunder. Prøv at se der. Ligger med spredte ben, fuldstændig klar. Til Gud. Afsted, mand. Råbte hun, Gud vinder, eller hvad? Ja, Gud eller guld. Igen en kæmpe brøler at give den pige med sådan nogle store kasser en redningsvest på. Ja, det er så synd for programmet, og vi undskylder for alle seerne. Se der, mand. Au. Hvad er det? En stor brun donut med skum? Ja. Prøv at se der. Så en lille tattoo, en lille trus. Kom så. Altså, jeg er jo den der meget sådan forfængelige pige og sådan noget, men samtidig så er jeg sådan meget nørdet, sådan arbejder som IT-supporter og spiller computer og... Det er altså et spil, jeg godt gad have på min iPad. Ja, godt og godt vores kristne IT-Lisa. Sådan. Kæmpe til. Flot skal... Nej. Var der nogen, der sagde nørd? Au for den. Så skete der noget der fra de norske deltagere. Ja, det bliver Hvorfor har vi ikke sådan noget i Danmark? Hvorfor har vi ikke sådan noget i Danmark? Det der kan vi godt være for. Fandme hvert år, mand. Så alle svenske tøser, de er så meget lækre, de danske, mand. Det er irriterende. Og så går de ikke ud på den første røde bold. Det er jo mega vigtigt. Så ikke alle sammen er lige lækre, skal jeg lige så sige. Nej, er det et hul, hun har der, eller... Ja, det er det. Ja, hun bliver bare kaldt hullet, faktisk. Okay. Yes. Ind i knaldhytten med inden, Uffe. Jeg tror da godt, hun kan lave noget modelarbejde for en tandlæge eller et eller andet. Og dør 1. Værsgo. Og start, så kører det. Ej, hun tror ikke rigtig selv på det, kan du mærke? Det gør hun ikke, hun er sgu bange. Der var godt modelfæs på, der hun, lige der. Hun falder, ikke?
Og så er der super smæk på. Læg mærke til tilløbet ud til de røde bolde. Kom nu, tiden går. Så bliver der sat fart på til sidst, og så springes der. Prøv at lad mig sige det samme med det samme. Sådan der. Ja, tilbage med dig. Tilbage i stallen, mand. Tjek lige. Kom så, hestegrin. Det er altså en forhindring, der har sin egen måde at segmentere folk fra. Jeg synes, det er min yndlings. Jamen, det er den bedste, vi har haft i rigtig lang tid. Også fordi den kan tænke selv. Pas nu på. Og så, sådan der. Øj, vi holder balancen. Vi holder balancen. Du skal ned. Du skal ned. Bum. Så lærer det. Yes. Tiden, den ser ikke for god ud for vores kommende model her.